En kort forårssæson, der slutter allerede 29. maj, altså om blot 2,5 måneder, begynder med et veritabelt topbrag på Brøndby Stadion, hvor vi har et vy ud over kulisserne her. Nummer 1 mod nummer 2 i en kamp, der indleder et sandt spurtopgør mod DM-guldet. En Brøndby-sejr vil bringe drengene fra Vestegnen et stort skridt nærmere klubbens 10. mesterskab, mens en Esbjerg-sejr vil åbne mesterskabskampen i meget interessant grad. Og altså næsten fuldt hus, op mod 29.000 tilskuere på Brøndby Stadion, og der er plads til folk, der kan stå og hoppe på Faxe-tribunen, fordi at de omdiskuterede sæder, de er blevet fjernet i sidste øjeblik. Lad os prøve at kigge på de to hold. Der har været lidt frem og tilbage omkring Brøndbys hold i hvert fald, og om Mathias Jonsson og Jonas Kamper, men vi kan da sige i hvert fald, at Karim Zaza, han starter på mål, så meget er helt 100% sikkert. Og Asbjørn Sendels ny mand på venstre bak, ellers rutineret og kendte folk i Brøndby-forsvaret. På midtbanen, en tremands midtbane med Retor, Kalenberg og Morten Vihorst. Og helt fremme har vi altså Jonas Kamper, Carsten Johansen som center forward, og Kasper Lorentzen, der er med i stedet for den sygdomsramte Mathias Jonsson. Esbjerg har Lars Vinde på mål. Gjorde det rigtig godt i efteråret. En firebakslinje her med Nikolaj Høgh i centerforsvaret sammen med Anders Møller Christensen. Og så altså også 4 mand på midtbanen med Tommy Bækman, som vi har hørt tidligere, der optræder på højre midtbane. Og så helt i front en debutant, Frederik Berglund, sammen med rutineret Jes Torup. Og som sagt, vi vil lige kigge på bænkene her. Der har Brøndby altså et af de unge navne, Johan Absalonsen, med, og en interessant fyr, nummer 28, Søren Barslund, en angriber fra Esbjerg. Ham kan vi vende tilbage til, når han bliver skiftet ind, hvis han bliver skiftet ind. Skadesbænken, ingen hos Esbjerg. Dagas, Bakker, Folgast, og så altså en sygdomsramt Mathias Jonsson, og det er jo altså 4 angriber hos Brøndby, og det er jo lidt af et problem for Brøndby. Hvem skal sparke den ind? Det kan vi vende tilbage til om et øjeblik, fordi en af profilerne her, det er Asbjørn Sendels nyindkøbt fra Viborg, har fået sin debut på landsholdet, og er altså den venstrebindspiller, som de har ledt efter til venstre baks plads. Asbjørn Sendels altså, der får sin Superliga-debut for Brøndby. Og helt i front er det den her mand, Carsten Johansen. Vi så altså 4 angribere skadet, og derfor så hviler der et rimelig stort pres på den unge Carsten Johansen, der er manden, der skal score Brøndbys mål. For Esbjerg er det ham her, der skal score. I første omgang i hvert fald ligger han helt fremme og har skubbet Tommy Bækman, Superligaens topscorer, ude på højrekanten. Og så er der også fokus på Anders Møller Christensen nede i centerforsvaret. Han kan få et nok at gøre i dag med at holde sammen på tropperne dernede. Har en ung spiller, Nikolaj Høgh, ved sin side. Så altså, mens folk er ved at gøre sig klar til kamp her, Michael, så ser vi altså et Brøndby-hold, som har måttet rokere noget, fordi at Mathias Jonsson ikke er med. De har altså 4 angribere skadet. Det er ikke rigtig godt. Nej, det er ikke rigtig godt, men samtidig skal det siges, at Carsten Johansen er et stort talent, og det siger altså noget om Brøndby-bredden, at selvom man er nede i 3.-4. valg angriber, så er det ikke en... Det er måske ikke en klasseangriber endnu, men det er en, som har potentialet i sig, og som falder helt naturligt ind i den her Brøndby-stil. Så selvfølgelig er det et handicap at mangle så gode navne som dem, der sidder på bænken. Men han er ikke helt skæv, Carsten Johansen, det er han altså ikke. Og så også et andet ungt talent, som ryger ind direkte på Mathias Jonssons plads. Mathias, som altså fortsat er syg og ikke er blevet klar til kampen her. Kasper Lorentzen, 18 år i handelsskoleelev. En stor opgave for ham også. Det er en stor opgave for ham, og det mener jeg er et stort handicap for Brøndby. Udover at Mathias Jonsson er så fantastisk i mand-mand-spillet over for sin baks, så er han altså meget, meget stærk i hovedspillet. En vigtig brik i Brøndby stødbolde, og en meget vigtig brik i at komme fra sin kant og søge ind i feltet til de indlæg, som kommer fra den modsatte side. Det er ikke få mål, Mathias Jonsson scorer der, så det er et handicap for Brøndby, og det bliver spændende at se, om Kasper Lorentzen skal fylde den rolle tilnærmelsesvis ud, som Mathias plejer at gøre det. Vi ser altså, at spillerne på vej ud af omklædningsrummet og får tjekket støvler af de 2 linjedommere, inden de er klar til indmarsken her på Brøndby Stadion, hvor kulissen, må vi sige,
i hvert fald er i orden, og dagens maskot naturligvis med ved siden af anfører Per Nielsen. Brøndby har spillet 2 kampe, som har talt, altså det skal vi sige pointgivende kampe, Europa Cup-kampe. Hvad betyder det? Ja, det tror jeg altså betyder noget. Det kan godt være, at det resultatmæssigt ikke var det, Brøndby havde håbet på. I realiteten var de vel væk, og havde vel ikke en chance mod et klassemandskab som Barcelona. Men bare det, at man har 2 kampe i fødderne, eller rettere sagt op i hovedet, som har talt, det mener jeg faktisk er en lille fordel. Og den kan de så bruge her på hjemmebane med 30.000 tilskuere i ryggen. Jeg tror, det er en lille fordel for Brøndby, og den skal de så selvfølgelig forstå og udnytte. Der hvor Esbjerg altså løber på banen til et pibekoncert, og hvor Brøndby altså også er på vej på banen nu. Folk rejser sig og laver tifo nede på Faxe-tribunen. Brøndby løber på banen om et ganske kort øjeblik. Her kan vi se, hvordan der er blevet lavet en såkaldt tifo med de her plakater, og som holdes op foran. Ja, så er sæsonen, hvis vi er ved i gang. Det er sådan fodbold skal være. Vi så i går selv i stormvejr og uvejr, der var altså 10.000 ude i Valby, og der kan ikke være flere her. Der er næsten også stopfyldt. Nu skal vi i gang. Jeg kan mærke, at folk har været igennem en lang vinter, og det er jo sådan, at vinterpausen her, den har jo faktisk været længere end hvad forårssæsonen er. Den slutter allerede den 29. maj, fordi at, der skal spilles EM, så der skal tryk på fra starten af. Ja, dem skal jeg lige love for, der også er. Det er lidt af en gave at starte med sådan en åbning her. Altså, jagten er startet på førerholdet Brøndby. Den startede i går med FCK med 3 point mod Frem, og så fortsætter jagten på Esbjerg i dag. Så der er virkelig lagt op til en forårssæson, der vil noget. Jeg vil godt lige vende tilbage til de her 2 Barcelona-kampe, fordi hvis man vender den om og så kigger på Esbjerg, at de er så handicappede. Jeg ved godt, at Ove Petersen han siger, at vores form er der selvfølgelig, men der er jo lige det, de har spillet de her 2 pointgivende kampe. Ja, altså man kan sige, det Esbjerg fortsætter med, det er åbenbart at have en eller anden. Jeg ved ikke, hvad de spiser af piller, eller hvad de laver af mad derovre, men de har ingen skader. Og det vil sige, at Ove har fuldstændig kun forberede sig, og ikke i sidste øjeblik har en feberramt spiller eller et eller andet. Han ved præcis, hvad han vil, og har kunnet arbejde med det i et godt stykke tid. Og det er klart, det er også noget, der tæller for Esbjergs vedkommende. Kampens dommer, Nikolaj Folkvart, som altså skal... her har vi hans statistik, som altså skal lede det her. Det er 4. gang i den her sæson. Ud af de her 11. kamp, han dømmer altså nu, at han dømmer Brøndby en enkelt gang, har han dømt Esbjerg i den her sæson. Så han kender selvfølgelig spillerne og kender de 2 hold ganske fortrinligt ud og ind. Så der kommer ikke en stor overraskelse der i hvert fald. Sådan er det jo, når... holdene de møder hinanden 3 gange i en sæson, så kender på holdene hinanden. Dommerne kender naturligvis holdene, og holdene kender dommeren. Men nok om det. Vi skal i gang med et spil, og det er Brøndby, som sagt, på hjemmebane i de sædvanlige gule trøjer, og det er bolden op. Og det skal blive spændende at se, som sagt, hvordan de 2 hold vælger at gribe sagen an. Her først til et forsøg på en dyb aflevering fra Esbjerg, som Frederik Berglund straks jagter, og det er Sasa, der skal være meget vågen for at komme ud og give sweeper. Esbjerg med 2 råber Berglund. Også hen til Henrik Andreasen, ene streg på feltet her. Berglund. Også Esbjerg selv kommer til at få sparket bolden ud til et nyt indkast, og det gør de jo altid meget ud af, esbjergenserne. Noget, der tidligere startede under Viggo Jensen, hvor de hygger farligt på det, og Ove Petersen ser det naturligvis også som et våben. Ind i møllen igen. Den kan Karim Sasa uden problemer. Sasa til Dan Antol Johansen. Antol forsøger at finde Jonas Kamper. Godt spiller Martin Jensen med kroppen stille og roligt dækker af.
Torup, så han er rigtig god til at forlænge de her bolde. Og Berglund her var han altså god til at gå ind og tage nedfaldet, og det er vigtigt, når Torup nu ligger og arbejder på den måde. Martin Jensen trækker op for at kaste. Hans Henrik Andreasen og Jes Torup på plads, som de forreste, der skal forlænge. Og en ny chance. Martin Jensen igen. Også Nikolaj Høgh trækker med frem nu. Sena lægger Brøndby under pres. Vi har faktisk rigtig mange mænd, der går med frem. Altså her så vi en af faktisk en midtbanespiller, centrale midtbanespiller, der ikke var gået med frem. Det er Lucena, der var oppe og lægge pres. Berglund aggressivt. Han river fat i Dan Anton Johansen, der bruger sin krop. Og det ikke får et frispark. Så er situationen igen. Hansen har set, at han kommer på ydersiden. Lægger ikke. Asbjørn Sindels. Det er en dårlig aflevering der fra Per Nielsen. Lars Jacobsen må rydde op. Så er måske kampen i Valby i går, og så banen jo ikke videre indbydende ud og lægger. Det gør den faktisk her på Brøndby Stadion. Det er en ganske betryggende bane. Brøndby med Sandels. Vinde tøver lidt. Martin Jensen vælger det sikre og hætter ud til et hjørnespark. Det er så altså lidt presset der af Kamper i ryggen. Martin Retov ude for at sparke. Ud af skruet. Med højre benet. Og de sædvanlige kræfter. Per Nielsen og Andreas Jacobsen gået med. Sammen med Wieghorst. Og mod bagerste stolpe langt. Per Nielsen tilbage. Berglund. Hellenberg. Hans Henrik Andreasen overfor, så kommer udenom ham. Kommer Lucena ind og bakker op. Så er så indenomsaflevering. Andreas Jacobsen presses af landsmand Erik Berglund. Gør det rutineret Jacobsen. Gallenberg forlænger. Anders Kamper, en løbeduel. Den får Brøndby altså. Dan Anton Johansen. Gallenberg. Johansen. Kast igen til Brøndby. Det var bagom det er Carsten Johansen og er ved at få den dernede, men ud til et indkast fra Nikolaj Høghs hoved. Der er på de her hjørnespark er det meget skægt at se. Brøndby har selvfølgelig indledende kombinationer, men prøv at bemærke, Esbjergs spillere, de stiller sig i deres områder. Og der bliver de faktisk stående og følger ikke med i de løb, som Brøndby laver, men har helt klare aftaler om, hvem der skal tage hvad for nogle områder. Nu ser vi det her, hvordan Brøndby-spillerne løber, men hvordan Esbjerg-spillerne altså står helt fast i deres områder. Kasper Lorentzen dengang indadskruet. Henrik Andreasen, der rammer bolden, ryger ud. Lorentzen. Så Nielsen kan ikke rigtig få komme ned i langt nok ned knæ for at forlænge den bagud.
Sendes til Vikhorst, og så en dårlig aflevering fra ham til Frederik Berglund, og så skal vi se, hvor hurtig han er. Nu kommer han prøve på det her. Ja, han er faktisk rimelig hurtig. Så hurtigt at score! 1-0. Frederik Berglund, så er det til 1-0 i sin debut for Esbjerg. Og større drøm kan næsten ikke gå i opfyldelse. En fantastisk foræring fra Morten Vikhorst. Det må vi nok sige. Uha. Men altså 1-0 til Esbjerg. Målscoren har vi her i centrum. Frederik Berglund. Og der så man altså et bevis på, hvordan man er som angriber. Altså, der er ikke så meget snak. Man får bolden for ærende, og så er der kun én vej lige mod målet. Prøv at se her. Der er ikke noget at betænke sig på, og de kan simpelthen ikke fange ham. Og Sanders forsøger at skære ind, men... Der er ikke noget at gøre. Han er simpelthen for hurtig, Berglund. Sikkert en start. Men en start, der også ud over det mål her har vist, at Esbjerg de vil altså frem. De går højt op på banen. Prøver at presse Brøndby så højt som muligt. Og når man er presset tilbage, og bolden bliver sparket væk nedefra, så skubber man hurtigt holdet op. Prøv at se her, altså det er ikke noget med at gå ned på egen banehalvdel og forsvarerne er helt op og tvinge Brøndby til at sparke ud, som Karim Zaza gør her. Flot start af Esbjerg. Brøndby, Kasper Lorentzen. Jeg skal love for, at Berglund han fik præsenteret sig selv. Ja, det skal vi gøre det lidt yderligere her. Han bliver 25 om en uge og tager altså hul på fødselsdagsgaverne her. En uge for tidligt, kan man sige. Men det har nok ikke noget imod, og hans holdkammerater har heller ikke overhovedet. Og Esbjergs ledelse, der har givet penge for ham, de har slet ikke. Han har altså købt som afløser for Tommy Bækman, der ryger til Bochum til sommer. Så god begyndelse. Jørne Brøndby, der er det... Vikhorst står tæt på at komme op til den, men Nikolaj Høgh fik hovedet på. Mathias Thorup er nede og agerer centerforsvarer. Henrik Andreasen får sendt den lige op og får den store ting ned i hovedet igen. Brøndby stadigvæk. Andreas Jacobsen åbner. Der var forsøg på en first timer der fra Kasper Lorenzens side. Her ser vi den altså fra vores krankamera fra den modsatte sidescoring, og han skærer godt ind, og så kan Zaza kun lige få foden på. Det var den direkte vej fra en angriber. Ja, det må vi sige, og han gør lige præcis det sidste træk, hvor han skærer ind foran, så Asbjørn Sendels ikke kan gøre noget. Så kommer Vikhorst ind. Der kommer Lars Vinde godt ud. Forudseende, men Vikhorst er gået frem i lommen der lige bag ved forsvarsspillerne. Kommer Vikhorst altså bag i her. Men godt set af Lars Vinde, der kommer frem og undgår, og også Vikhorst positionen. På ny Esbjerg. Vi så altså Tommy Bækman husere en gang på højre kanten, altså det er ikke så meget, vi har set til ham indtil videre. Og også hjælp med Jakob Poulsen derovre. Anton Johansen. Prøv at se det, altså Esbjerg, der presser Brøndby helt ned i eget felt. Ikke noget med at falde tilbage, men lægge presset så højt som overhovedet muligt. Meget aggressiv Esbjerg-folk. Her Jes Thorup bruger sin krop godt. Han er ikke ude. Jan Christiansen. Lynhurtigt til Henrik Andreasen. Det er Lucena. Vil have spillet første gang videre til Bækman. Det bliver lidt skidt, så starter forfra. Andreasen ind til Berglund igen, og så er han til at være der. Ja, det er snart 2-0. Jan Christiansen kommer ind der. Gået ind fra sin position på venstrekanten, og Frederik Berglund har en fod med i det her, eller et hoved med i det her, og også gør sig bred derinde, og så kommer Jan Christiansen altså rundt om ham, og 2-0 til Esbjerg. Der har spillet 11 minutter af første halvleg. 2-0 til Esbjerg. Ja, der er ikke noget at sige til det. De har lagt et pres på Brøndby fra starten af. Og se her, hvordan man som angriber også skal kunne arbejde ind i boksen. Lægger den af til Jan Christiansen, som kommer bagfra. Og det er resultatet af et Esbjerg-pres. Altså, de bliver ved arbejde op på nederste tredjedel af Brøndbys halvdel. Og til sidst udmønter det sig i et flot scoret mål af Jan Christiansen. Tak skal du have. Det er faktisk et mål over Berglund her. Han bruger hovedet til at tvinge sig op, kroppen til at holde en mand væk, og så foden til at dirigere den over til Jan Christiansen. Flot. Lad os lige se den her. Og se her. Altså ind i møllen med den der, og så kommer Jan Christiansen godt skåret ind der og har en næse, den målnæse han nu har, og scorer sit 6. sæsonmål. Faktisk ikke scoret nogen mål i de 12
træningskampe, Jan Christiansen, men det er jo lige meget, hvis han har gemt den til den rigtige lejlighed her. Nu skal det blive spændende at se, hvad Brøndby gør ved det her, for det her det er et chok. Det er et kæmpe chok for Brøndby. Nå, det er lige før det også er det for Esbjerg, vil jeg sige. Og nu er det vigtigt, at de ikke falder ned, men altså bevare presset. Stadigvæk gå højt op på banen. Blive ved at presse Brøndby. Og ikke falde langt ned i banen, hvad man godt kan gøre, når man er kommet foran. Men sikke en åbning. Jakob Poulsen. Vi så også et eksempel på, hvad Esbjerg er gode til. Først så vil de gerne spille kontraangreb. Hvis det ikke lykkes, så er de gode til at spille den rundt og holde fast i bolden faktisk. De er ikke kun et kontrahold. Nej, det er de bestemt ikke. Og det er også noget med selvtillid. Altså, tror man på det, så tør man gå op og presse, og det tør de altså. Der er så mange strenge at spille på, Esbjergenserne. Det her, det er ikke en af dem. Ung, god, højrekantspiller, Jakob Poulsen, 20 år. Det er 2 år. Andreas Jakobsen. Men det siger altså også noget om effektivitet. 2 chancer, 2 mål, 10 minutter. Altså, dårlig aflevering igen, og Beckmann er altså ved at snuppe den, men slipper Brøndby med skrækken. Plads. Lucena lige forrest. Åbner godt ud til Dan Anton Johansen. Retov tilbyder sig. Så er Kalenberg også. Der røver en kul. Taget lynhurtigt. Retov. Lucena har opfanget og opfattet situationen lige så hurtigt som Brøndbyerne. Asbjørn Tennels drev frem efter. Gode kombinationer der, men den kigger lige, og så ligger der mulighed for kontra. Beckmann, Berglund. Berglund får spillet på den rigtige tidspunkt. Kan han løbe fra? Jakobsen, han forsøger at løfte den, men også over målet. Ja. Jeg har ikke set ham her, Berglund, før, men han er vældig interessant. Simpelthen han prøver at ligge på kanten og undgå offsiden. Og har set, at Karim Sasa er ude af målet og prøver at loppe den over. Jo, han har nogle kvaliteter, skal jeg lige love for. Han er så kommet fra Roda her i januar, tidligere spillet i Elfsborg. Fik debut i den næstbedste svenske række allerede som 16-årig, så selvom han først bliver 25 om en uge, så er han altså faktisk helt rutineret her med det her spil på topplan. Det tegner ikke helt skidt for Esbjerg, det her køb der med Berglund der. Nej, for så. Kamper. Så er det indlæg derfra, men ikke med ordentlig kvalitet. Anders Møller Christensen, og det er Vihorst, der vinder den duel, og så er Anders Møller Christensen væk fra centerforsvaret, men Brøndby kan ikke stå og udnytte det. Så er det Lars Vinde, der er ved at koste lidt med et dårligt udspark. Esbjerg overlever. Langbold frem igen mod Berglund. Jan Christiansen målscoren til 2-0. Her har vi Lars Vinde, som altså, det var lidt uheldig med et udspark, men det kommer ikke til at koste. Udspark Brøndby. Rasmus Hansen. Han bliver slået, den tidligere Næstved-spiller. Han har spillet i Brøndby et år nu. Og så endelig i startopstillingen som centerforward. 31 meter står der, og det er altså et sted, hvor Andreas Jakobsen godt kan sparke den ind fra, selvom det er langt ude fra det. Også Kasper Lorentzen omkring bolden. Det bliver Andreas Jakobsen der, men Lars Vinde stille og roligt på sin post.
stadigvæk, altså Esbjerg falder ikke tilbage. Ikke noget med at gå tilbage på banen. De bliver fremme, tvinger Karim til at sparke den ud, sådan så at Brøndby ikke kan få deres spil i gang. Der er det nogle gange fristende, man fører 2-0. Lad os lige bakke lidt, men det er vigtigt for Esbjerg, at de ikke gør det. Asbjørn Sendels åbner. Det går lidt i stå. Rasmus Hansen med Kasper Lorentzen. God lille dribling der. Jakob Poulsen er forpasset. Går ikke helt på den, og så får han taklet ud til hjørnespark. Den lige der. Den der. Han tager lige et lille skridt, Jakob Poulsen, men han er hurtigt tilbage igen. Vinde kommer godt op, og så er retur ikke der. Kamper. Og så skal den ind i boksen. Så er altså lige en halv meters penge forbi, og Lars Vinde er jo ikke derude også. Men det er faktisk iskoldt derinde for alt det Brøndby-løberi derinde, som du var inde på tidligere, Chef. Og her ser vi lige situationen igen. Det er blokeret i første omgang, og så skudfinten her. Og så den følte bold over efter fjerneste. Og de kan løbe lige så meget. Esbjerg, de står i deres zoner simpelthen. Ja, det er klart, altså... det er en helt klar aftale på forhånd, at vi står altså i vores zoner og har ansvaret for dem. Og det kan være farligt, men indtil nu har det i hvert fald fungeret godt for Esbjerg. Så på, at bolden bliver spillet ud til Kælen der, men det lykkes ikke i første omgang, og så et frispark til Frederik Weiss. Røgtår her. Taget lynhurtigt. Sendels, der kommer løbende, men får ikke tænkt den ordentligt ind over. Så det her. Der bliver sparket. Jeg næsten håbede, det var i maven. Ja. Men et lille Brøndby overtag nu. Og spørgsmålet om det er signalet til, at Brøndby begynder nu at lægge pres på Esbjerg. Det vil være mærkeligt andet. Galenberg. Lorentzen. Kommer Retor til. De arbejder altså godt, Hans Henrik Andreasen og Jair Lucena ind på den centrale midtbane. Kommer lynhurtigt, stempler lynhurtigt op på Brøndbys midtbaneforhold. Kommer der en redningshelikopter hen over Brøndby stadion. Jeg ved ikke, om det er Brøndby. Det kan hverken få brug for Brøndby. Lucena her. Dårlig først foran men de arbejder fantastisk godt sammen, som sagt. Hans Henrik Andreasen og Jair Lucena. Sendels. Over til bakkollega Dan Anton Johansen frem i dybden, men det er læst. Og Berglund. Det er Ajax. Og det er klart, det er tidligt endnu, men jo mere Brøndby vil satse, jo farligere bliver de kontraer, som Esbjerg sender afsted med en så hurtig mand op foran. Bighorst. Sendels åbner. Kasper Lorentzen med der. Kommer Jakob Poulsen ud til ham der. Godt fodskifte, og så kommer han forbi ham, men ikke i anden omgang. Der er øget om ham en gang til. Han kan jo prøve på et driblekunst. Lidt fanden i vores til Kasper Lorentzen. Spiller med stort potentiale og muligheder i. Det er to, der er røget langt ned for at samle op. Jan Christiansen. Overlap der, Martin Jensen. Det er til indkast til Esbjerg. Det er Jonas Kamper, der tager den lange tur. Så ser vi Kasper Lorentzen igen. For Poulsen på glat is der. Berglund. Målscoren til 1-0. Oplægger til 2-0. Jonas Kamper, den bliver for lang. Nikolaj Høgh kommer til. Og det bliver en god aflevering frem mod Jan Christiansen. Per Nielsen
Nu rammer Jan Christiansen ud til et målspark. Et nyt tiltag her i opstarten her på forsæsonen, så har vi Poul Hansen som fast mand på sidelinjen til live-kampene her, og Poul gør så forskellige betragtninger set fra jordhøjde, kan man næsten sige. Poul, hvad har du set de første 20 minutter? Jamen, jeg har jo set, at Brøndbys pasningsspil slet ikke har fungeret på det niveau, det normalt gør, og det vil sige, at Esbjerg har kunne kreditere fantastisk godt af den organisation og den hurtighed, de har i omstillingsspillet. Jeg synes så de sidste 5-8 minutter, at der fastholder Brøndby bolden, og det gør, at eksempelvis Tommy Bækman kommer meget, meget langt til banen, og så er det knap den samme effekt for ham. Bjørn Tennels frem efter. Og igen her se Esbjerg, det er altså, de lægger højt pres på Brøndby. Så er det Jan Christiansen, der jagter. Ja, så må Sasa ud i en dribletur. Det er et højt pres, når man presser helt op. Det kan ikke blive meget højere, medmindre vi skal ud over Brøndbys mållinje. Sasa igen. Og prøv at se, altså det er en ene Esbjerg-mand, der presser i det her tilfælde. Og Torup markerer også til ham, at undskyld, vi ikke følger med. Ja, det er så der, hvor koordinationen skal være i orden, fordi at, det er orden at presse højt, men det skal jo helst ikke være skønne spildte kræfter. Nej, det skal være som hold, og det var det så for første gang ikke her. Men Brøndby har, som Poul sagde, langsomt, men sikkert tror jeg lagt et vigtigt pres på Esbjerg. Vighorst. Ud til Kamper. God dribling der. Og godt indlæg. Fantastisk indlæg! Der kaster sig frem og scorer. Og dermed det er Carsten Johansen, der kaster sig frem og scorer til 1-2. Og et godt opspil i højre siden, og altså giftig fra den mand, som altså har vildt stort pres på som center forward. Her, Carsten Johansen. Og første gang, at Jonas Kamper får bolden ude i fødderne og kan udfordre på den her måde. Se her, ude i fødderne, helt ude på kanten, tunnel. Knaldhårdt indlæg og en flot afslutning. 25 minutter, 2-1. Sikke en fodboldkamp. Jeg ved, om han egentlig rammer den hoved, eller han ryger over på skulderen. Han rammer på skulderen. Det er fuldstændig lige meget. Det tæller fuldstændig lige meget. Om den sidder oppe i krogen, eller om den er med hælen eller tåen, eller hvad den er. Jeg ser vi den fra modsatte side og højt op fra. Der ligger han altså meget fri over på modsatte side, og også lidt skarpt af, at Kasper Lorentzen er gået væk fra sin plads. Og han sniser derover. Carsten Johansen. Og selvom det selvfølgelig bare er, om man så må sige tidligt, så er der de sidste 10 minutter, der har været et tegn på, at Brøndby langsomt, men sikkert bider sig, kommer ind i den her kamp igen. Det kan godt gå hen og blive bra en fodboldkamp, det her. Det er det allerede. Esbjerg altså med en lynstart. 1-0 og 2-0 i det 8. og 11. minut. Så altså Brøndby-reducering her nu, og Brøndby er formentlig ikke indstillet på, at det skal blive det. Selvfølgelig er det ikke det. På hjemmebane har en førsteplads, de skal forsvare. De skal virkelig frem over isen, og de har fået færden nu. Og ser vi scoringen igen. Altså fantastisk godt træk der fra Kamper. Og rigtig godt opfattet af centerforwarden der.
Jakobsen. Og igen presser Esbjerg højt, ikke også? Og det lykkedes så at få bolden. Altså Henrik Andreasen, men også Vighorst, der er i kamp der. Og der er højt tempo på, der er intensitet, der er nærkampe. Det er en topkamp, vi er vidne til. Andreas Jakobsen har slået sig en smule, derfor så tøver Dan Anton Johansen med at tage indkastet. Han lige at se, hvordan det går med Jakobsen. Der var Morten Vighorst søgt ind i midten. Nu kommer den derind, og så kan han flække den ud på kanten. Og så få den igen. Tilbage, og så er mulighed for skud der, men det bliver en aflevering i stedet for Kallenberg uden af målmanden, og så går ved siden af. Et lynhurtigt træk, han tager der, men den bliver så lige en smule for spids. Michael Laudrup kan sidde og se gentagelsen om et øjeblik. Og det er godt set, at Vighorst er stødt op i det rum, der er. Og der får Esbjerg ikke lukket. Og så kan Kallenberg komme til den her kæmpe chance, og det er... Han mister lige et halvt skridt. Ser den her. Der tager han lige som højre benet og får ikke lagt den ind i det tomme mål. Men vi får set flere mål i den her match. Så kommer der en ny gul bølge. Og det er det Anders Møller Christensen, der må hætte bolden ud til et hjørnespark. Anders Møller Christensen, han vil få rigeligt at se til den her kamp fra nu af. Han har gjort det godt med at organisere sine folk, men det pilsede altså lige en enkelt gang, da Carsten Johansen røg igennem, og faktisk også her forleden, eller lige for et øjeblik siden, da Kallenberg røg igennem. Godt træk der, Reta over, så er det Anders Møller Christensen, der kan hætte ud til Lucena. Berglund langt nede. Og her får vi så endnu en Brøndby-variant. Altså 3 gange har en Brøndby-spiller kørt ud mod det kørte hjørne, hvor de har spillet den over ham, og 4 gange får han den så i fødderne. God afveksling i de hjørnespark fra Brøndby side. Så skal der skifte side. Sådan. Første omgang til Dan Anton Johansen. Så kommer der et dybdeløb igen. Carsten Johansen. Tokrum er inde på midten. Godt lavet det er Johansen. Så ikke rigtig for afleveret. Må ty til en lang aflevering tilbage til Dan Anton Johansen. Og så skubber Esbjerg op igen. Man ser Ove ude og skubbe hele troppen og hele holdet op. Nikolaj Høgh, der får bolden væk. Kallenberg. Retov. Godt åbnet af Sennis derovre. Det er langt. Han kan godt nå den. Det er Carsten Johansen også bag ved Anders Møller Christensen, men det er ham, der får hættet væk. Og kommer mere. Han kan ikke rigtig nå den. Ja, det er jo det, han er god til i Vighorst, det der med at lige se ind i det der hul. Han har lynhurtigt øjeblik for, hvor Lorentzen han får bolden, og så der søger han så ind i bagerste stolpe. Der er ikke meget, der mangler. Og opbakningen stor til Brøndby, efter at de var noget tavse efter 11 minutter spil. Det er et farligt spil der fra Martin Jensens side, så selvom han påpeger, at han rammer bolden, så er det jo ikke undskyldning nok, når man kommer med knopperne forrest. Det er en Folkvart lynhurtigt inde og få dæmpet gemytterne. Men selv i det her høje tempo, selv med den intensitet, er det jo få frispark, vi har set. Vighorst. Og nu tror jeg altså, at Esbjerg lige skal have trukket lidt af tempo ud af den her, for nu er de altså blevet sat under et voldsomt Brøndby-pres. Og ikke alene et Brøndby-pres, der bare er et pres, men altså også noget, der udmønter sig i et par store chancer. Så Esbjerg skal lige, efter min vurdering, have taget tempoet lidt ud af det her.
Per Nielsen kommer forrest med sit hoved. Totalt kick af Sennels, og så kommer Beckmann. Han er hurtig. Udenom der, og så er det 3-1. Frederik Berglunds andet mål. Oplæg af Superligaens topscorer. Indtil måske den nye, det ved vi ikke endnu, men han er forløbet op på 2 mål. Frederik Berglund. Nu står det 3-1, Michael. Ja, de skulle ikke tage tempoet ud af, de skulle bare op og score. Ja, det er en stor fejl igen af Brøndby. Altså 2 personlige fejl, som Esbjerg iskoldt benhårdt udnytter. Se her. Asbjørn Sennels er det, tror jeg, der fuldstændig kikser. Og så viser Tommy Beckmann sin styrke. Skærer ind foran og lægger den perfekt til Berglund, som scorer. 3-1. Ja, det er lige før det er et selvmål, faktisk. Kommer ind der, får lige foden på foran Andreas Jakobsson der. Men der er 2 målnæser der arbejder sammen. Så fik de altså lagt et pres og udnyttet et kiks hos Asbjørn Sennels, som de et eller andet sted også søger Esbjerg i den her opstilling, som de kommer med Beckmann over på den kant derovre for Sennels. En ny mand hos Brøndby. Ja. Altså man kan sige, det er klart, at defensivt er det ikke så godt, at Tommy Beckmann spiller der, men her ser man så, hvor effektivt det kan være, når man så erobrer den højt. Brøndby igen. Næste. Så kommer Vihorst. Spiller roligt. Lars Vinte snupper den her med. Men igen kommer Vihorst langt ind og kommer frem til afslutningen. Altså ikke en effektivitet, de har vist Esbjerg her. Altså de straffer hver en fejl i Brøndby, ikke? Ja, de har 4 chancer og scoret på de 3 af dem. Berglund har haft en enkelt. Der kommer Kallenberg i dybden. Der kommer han. Der kommer Kallenberg, og han har Carsten Johansen med over ved Værste Stolpe igen, men også godt spillet af Nikolaj Høgh. Og det er faren ved, at hvis bakkerne støder op på deres angriber i siderne, altså hvis Martin Jensen støder op på Kamper, så kommer Kallenberg i det dybdeløb i det hul, som kommer nede bagved. Kamper netop her. Godt skåret ind der, og så bliver han fjernet med noget af en skuldertakling, men en ulovlig skuldertakling. Ja, det er. Se der, han har ikke bolden inden for spillerafstand. Nej, men det skal han næsten lave. Det er en af dem, hvor man siger, hvad jeg tror, det hedder et professionelt frispark. Ellers har han jo, helt alene igennem der. Kamper og Kasper Lorentzen, den venstrebenede, der kan lægge den ind af, så den bare lige skal røres. Og der, men den går Esbjerg ikke rigtig på. Jan Christiansen kommer egentlig meget godt med ud, men han får alligevel fyret af Kasper Lorentzen. Han sparker igennem på det, der ligner en målchance. Der er ikke så meget mere at overveje det. Der skal bare slås hårdt til den. Det er hans filosofi her, den unge Kasper Lorentzen. Så ligger Per Nielsen ind i feltet. Han ligger der. Over mod Carsten Johansen. Og så kommer Vihorst. Vihorst, et godt træk der. Men også blokeret i første omgang af Jakob Poulsen. Andreas Jakobsson. Helt over til Åbner til Kamper. Har Kallenberg med. Og søger at komme rundt om Jan Christiansen. Lykkedes ikke. Jan Christiansen kommer ned i en god glidende tackling. Har Jes Torup med, men også frem mod Berglund. Det har Kasper Lorentzen set hernede, og det er så godt, det der. Stopper den og spiller den baglæns med hælen. En angriber, der spiller bak. Kallenberg har Retor med indenom. Ej, det kan nok ikke lade sig gøre. Han er godt nok hurtigt, Kamper, men så hurtigt er han godt nok heller ikke. Tempo på. Nå, i hvert fald. Synes du det? Ja, det er meget hektisk, det her. Jan Christiansen, der fejrer sit mål. Han sælger varen. Han har hørt efter Jakob Kjeldbjerg har været ude og holde foredrag. Ja, det er faktisk Brøndbys indkast. Ja, det er det også. Og det bliver også dømt af Folkvars. Stjæler han altså mange meter nu ind til Vikhorst. Første gang videre mod Carsten Johansen. Nikolaj Høgh. Nu til Martin Jensen. Vikhorst igen.
Har fået fat utrolig meget ved Horst. Berglund, dobbelt målscorer. Altså, ind og udfordrer. Han er hurtig. Og modsat af Beckmann. Han kommer der, og han skal godt skyde til den første gang. Han også. 4-1, Tommy Beckmann. Den gang er det fra Berglund over til Beckmann, og dermed 4-1 til Esbjerg, der har spillet 37 minutter og 19 sekunder. Ej, det er helt fantastisk Esbjerg udnyttelse af chancerne. Men den herre Berglund, tak skal du have, får den hårdt presset i venstre side, holder koldt overblikket, sætter et par Brøndby-mænd af og spiller skarpt. Beckmann, som kommer bagfra. Ej, det er angrebsspil af høj klasse, det her. Prøv se her, skærer ind i banen, har overblikket, spiller den perfekt til Beckmann. Og som så sparker den ind i det lange hjørne. Og stor kredit til Jay Lucena, som tager et dybdeløb. Men det der, det er altså også. Nå, vi må videre. Ja, her er der jubel igen. 15. mål for topscoreren. Og så presser Esbjerg altså igen. Og det giver så et hjørnespark. Ja, det er faktisk Andreas Jakobsen, der spiller tilbage til Sasa, og så går Torup op og presser. Han sparker noget over mållinjen til et hjørnespark. Så det hjælper altså, det der med at lægge presset en gang imellem. De får noget ud af det. Men altså, den udnyttelsesprocent, de har på deres chancer, er jo helt urealistisk, vil jeg sige. Et hårdt Brøndby-pres, som har givet sig udslag nogle store chancer. Og så bum, så ligger den i den modsatte ende. 4-1 til Esbjerg. 4-1 til Esbjerg. Det er Lucena i hjørnespark. Jes Torup. 5-1, undskyld. Ja, det er Anders Møller Christensen, der stod med frem. Og gør det til 5-1. Oha. Det er helt utroligt, det her. Ja. Nå, vi må videre. Op til midten. Vi skal i gang igen. Jeg kan godt forstå, at der er betænkelige miner hos Brøndby-tilhængerne, men der er fest og farver nede i det ene hjørne, hvor Esbjerg-tilhængerne de står. Anders Møller Christensen er gået med frem, og der er en motorvej bag Jes Torup her. Læg mærke til et rigtig godt billede, gode billeder her, hvor han bliver fuldt hele vejen, og altså kommer ind i lommen. Den får lov til at hoppe inde i feltet. Ja, det er ikke godt nok. Både Vihorst og Dan Anton, de er så boldfixeret her. De glemmer helt, at der også er Esbjerg-spillere i feltet. 5-1 efter 40 minutter. Det er Brøndby Stadion her, ikke? Ja, det tror jeg. Carsten Johansen kommer i hvert fald frem til afslutningen, men ikke saft og kraft nok. Men det er ikke noget problem for ham. Ja, det der med, at Esbjerg skulle have taget tempo ud af kampen, det må jeg... det må jeg undskylde. Ja, det er fantastisk, fordi Brøndby havde altså lagt et hårdt pres på dem, det må man sige. Og så er de bare helt uhyggeligt effektive. Mangler 5 minutter, og det er altså ikke af kampen. Det er første halvleg. Mangler 5 minutter. 5-1 til Esbjerg. Så ser vi den sidste scoring til 5-1 igen. Jes Torup, der arbejder altså godt der. Faktisk vil bare være der. Og Anders Møller Christensen, der har læst det over ved Værsen Stolp, eller sat sig på sit løb der. Og så har han så det fornødne held selvfølgelig, at bolden kommer over til ham. Ja, men han har altså også 3 Brøndby-folk. Andreas Jakobsen, Morten Vihorst. Og så tror jeg, den sidste var Dan Anton, som altså kigger bold og glemmer at markere. Per Nielsen, og der er det Retov, der rammer helt skævt. Tilskuerne jubler over, at Auri varmer op sammen med Kim Daugård og Johan Absalonsen. Andreas Jakobsen og altså 5-1, og en tur ned til Poul Hansen for at høre det hele fra græshøjde. Ja, jeg står lige ved siden af boksen hernede, og der er selvfølgelig livlig aktivitet i Brøndbys boks. Auri kommer ind nu helt klart, men
Endnu mere problematisk er det, at Weghorst, han lider utrolig hårdt, når man ser det tæt på her, så har han det rigtig, rigtig dårligt. Så jeg kunne forestille mig, at han måske også skal væk, og det gør det selvfølgelig endnu værre for Brøndby. Der er et frispark der begået af Anders Møller Christensen. Laver frispark. Brøndby-tilhængerne vil meget gerne have haft et frispark ind på kanten af strafferfeltet her, da Kallenberg kommer ind, men ja, der signalerer dommeren, at der bliver spillet bold, men det gør der altså ikke, som man tydeligt kan se her. De får frisparket længere nede. Det er selvfølgelig ikke det samme. Dan Anton Johansen op mod Weghorst, men også Nikolaj Høgh er kommet med. Weghorst igen. Per Nielsen. Og det er Per Nielsen, der rammer den, når der er målspark. Store Brøndby stopper her. Ja, der er lidt at tænke over for Faxe og Laudrup. Helt op fra kranen her. Prøv at lægge mærke til, ja, som Michael Schäfer siger, der står i hvert fald 2 mand og fuldstændig glor på, at Anders Møller Christensen kan løbe ind imellem dem. Ja, det er Weghorst og Andreas Jacobsen. Tidligere Gent-spiller Anders Møller Christensen. Oprindeligt kom fra Faxe Ladeplads og ville i Næstved, men han røg til Gent i Belgien. Der er rimelig roligt på Faxe-tribunen i øjeblikket. Det er der selvfølgelig ikke noget at sige til. Deres helte er bagud med 1-5. Og Esbjerg virker ufattelig veloplagte. Lille frispark her, taget lynhurtigt. Martin Jensen går selv med i overlappet der. Dan Anton Johansen på plads. Retor. Andreas Jacobsen. Stadigvæk prøv at se, hvor meget aggressivitet der er i det her Esbjerg-pres. De bliver ved at bruge kræfter på at presse boldholderen hos Brøndby. Godt hovedstødsaflevering der fra Weghorst. Tæt på at gå igennem til Carsten Johansen. Retor. Mulighed for skud. Forsøger. Det er rettet af. Jørgens Bart. 45 minutter ved at være gået. Der er lagt 1 minut til. Det betyder, at vi lige kan nå det her hjørnespark. Kommer det her. Hvor Esbjerg står lidt og sover, synes jeg. Så er det så Jes Torup dernede og hætte væk første omgang. Stadigvæk Brøndby. Indkast til Esbjerg. Og Jakob Poulsen har naturligvis ikke travlt. Det er Lucena her. Der er presset sin modstander, Kallenberg. Berglund. En oplevelse. Sådan. Det er godt, det skal jeg spille her. Tilbage til Sasa. Og altså en første halvleg, der ender med 5-1 til Esbjerg her på Brøndby Stadion. Ja, 5-1 ligneragtigt, og virkelig noget at tænke over. Dobbelt målscorer og en mand, som var med i flere andre scoringer. Frederik Berglund, et godt køb for Esbjerg. Altså 5-1 ved halvtid, og der er altså noget at tale om i pausen for den andre Dan Sørensen i vores studie. Ja, Jørgen, har I overhovedet kunne få armene ned over hovedet i pausen her?
Det har vi, fordi vi er selvfølgelig været glade for resultatet 5-1, ikke? Altså, men vi har ikke været helt tilfredse med vores eget spil, ikke? Og vi skal ud og se om her i anden halvleg, om vi kan få nogle flere spilsekvenser. Det har vi måske haft i 5-10 minutter her i første halvleg, og det overlever vi ikke på, selvom der er 4 mål at give af. Det har du ret i, men hvad er det så omvendt, der har været så forrygende godt for jer her i første halvleg? Jamen altså, vi har jo, må vi sige, været rimelig angrebsaggressive, når vi er kommet op, ikke? Og det har jo så givet 5 mål på måske 6 muligheder, ikke? Så det må man sige, det er jo effektivt. Jørgen, tillykke med det, og god anden halvleg. Tak. Daggaard er kommet på banen. Det går frispark her. Og også Auri Skabalius er kommet på banen for Brøndby her. Daggaard der er kommet ind i stedet for Morten Vihorst. Og Auri er kommet ind for Asbjørn Sendels. Det er lidt paradoksalt, at de ikke er tilfredse med deres spil. Jo, men det er jo rigtigt. Altså, lige der, hvor kampen vipper, hvor Brøndby ganske langsomt kommer ind, der ligger der tungt pres på Esbjerg. Og så går de så op og scorer, og det er helt rigtigt, altså. 5,5 chance og 5 mål, det er imponerende. Kallenberg fører at finde Jesper Lorentzen. Bjørn Nielsen og Torup stærk. Auri her til Kasper Lorentzen. Retor. Det er godt nok prikket bolden, men spænder også ben for Hans Henrik Andreasen. Rammer lige over på støttefoden først. Pierre Lucena har Nikolaj Høgh med, liggende helt over bagved. Daggaard. Niklas Brøndby. Den Anton tager. Daggaard altså ind i stedet for Morten Vihorst. Vihorst har haft problemer med knæet. Det hæver op. Ikke desto mindre, så var han med meget første halvleg i Morten Vihorst. Men Paul Hansen også havde betragtet med fra sidelinjen, så løb han og led. Daggaard spillede sidste træningskampen ud af måleringen i stedet for Vihorst, og der gjorde han det faktisk rigtig godt, og det gjorde Brøndby-holdet i helhed. 3-0 der, men det er de rigtig kunne overføre her til den her kamp. Så er der 2 tacklinger her i træk, hvor Esbjerg Genser er ude og lægge vandret. Ja, den er også grim, den der. Den er grim. Og Bækman, der er blevet jævnet med jorden af Retor. Dermed får Retor karantæne i næste kamp. Og det bidrager selvfølgelig heller ikke til situationen. Nej, man må sige, at Brøndby får problemer, der er ingen tvivl om, også fordi den skade Vihorst har, det er ikke en, som lige er kommet. Det er en, som åbenbart bare bliver værre og værre. Christensen, det er lidt satset det der. Vente noget ud og redde bolden ud til indkast. Daggaard tilbyder sig, Auri tilbyder sig. Auri igen. Ind mod Carsten Johansen, men også Anders Møller Christensen og Kim Daggaard. Og var Hans Henrik Andreasen til at få taklet godt. Daggaard igen. Nikolaj Høgh. Kast til Brøndby.
Jes Torup. Daggaard. Ind mod Carsten Johansen. Så skal den baglæns. Kallenberg med indersiden lige forbi mål. Det er meget godt set, Carsten Johansen får den godt med, og så med ydersiden tilbage til Kallenberg. Ja. Ja, det er ikke meget, der mangler. Første gang for en sparket og en halv meters penge ved siden af. Men godt Brøndby-pres her fra starten af anden halvleg, og det var vel ikke helt uventet, at man trods alt vil give det en chance, selvom man er 4 mål nede. Det skal man jo frem på banen. Hvis det her holder, så betyder det jo faktisk, at skal Sasser altså skynde sig, for han er hurtig, Berglund. Det betyder jo altså, at Esbjerg overtager førstepladsen på bedre målscorer end Brøndby. Bas Jakobsen tilbage til Sasser. Og stadigvæk Esbjerg højt på banen. Bliver ved og prøver at lægge det pres. Og her er så måske lidt alene igen. Ja. På den anden side, så har han heller ikke, de har ikke andre at spille frem på. Så kommer han faktisk ned fra en offside der i Torup, og det er der også vinket for linjedommer René Hansen. Ja, det er klart, at Brøndby har store problemer med lige i den fase, hvor Esbjerg så højt går op og jagter bold. Jeg kan faktisk se her, han var kommet ud af offside. Han kom ned fra den, men han var kommet ud af den egentlig. Så han er faktisk forkert dom, men det vil vi ændre på nu. Og frispark til Auri. Så mangler man så Vikors med hovedstødsstyrken der. Bas Jakobsen er kommet med frem. Igen, så den går igen godt. Indkast til Brøndby. Her ser man så også, at Jes Torup har altså andre funktioner. Han er en vigtig led i det defensive i Esbjergs dødbold, eller modstandernes hjørnespark og frispark. Og bliver han trukket ned i feltet og skal ligge og rydde op dernede. Det gør han også rigtig godt. Så langsomt så får han lundet op på sin position igen. Auri, der begår frispark mod kampspiller indtil videre. Frederik Berglund. Og så er det efter Torup. Det er så Ben Nielsen. Han var noget deroppe, Torup. Det gik ikke så stærkt, men han lunder sådan lidt. Det er vigtigt for Esbjerg-holdet. Kallenberg har ikke noget lunde til over der. Fuld fart på. Anders Møller Christensen over for ham. Hjælpes der. Så skal spillet vindes. Stadigvæk, Dan Anton ligger altså forholdsvis fri i modsat side. Berglund, Jan Christiansen, Henrik Andreasen. Så bliver det ikke godt nok for Esbjerg-træner Ove Petersen, der ikke var helt tilfreds med det. Den mulighed, som gik tabt der. Både igen Esbjerg. Og kommer sent Dan Anton Johansen. Ja, det er et frustreret Brøndby-hold, vi ser i øjeblikket. Den der tackling, den er alt for voldsom, og det er godt, han lige når at få trukket foden til sig, for ellers skal den blive grimt. Situationer for kampen. Berglund. Jan Christiansen. Se igen et overblik, altså hold på den, spil den baglæns stille og roligt. Det var angrebet. Du har set nogle mål scoret af Jan Christiansen og Tommy Bækman, og så den nye angriber her, Frederik Berglund også. Det er folk, som kan score mål. De ved, de kan score mål. Brøndby har lidt et problem der med angriber også. Ja, det kan faktisk ikke den store topscorer. Nej, det har de jo ikke med dem derude, men man kan da trods alt sige, at det er der angriberen, der har scoret for dem. Trods alt. Og normalt er et mål på en halvleg jo godkendt. Men det må være dejligt for en træner som Ove Petersen at vide, at han har folk til nogen, der scorer outside. Masser af folk, der står i kø næsten for at score mål. Det må man sige. Der er ikke offside. Prøv at se her. Ser vi igen der, ja. Ej. Det er anden gang nu, faktisk. Og igen. Der
ligger altså tre Esbjerg-folk, der er parat til at køre op og lægge pres. Når man ligger og laver så højt et pres, som Esbjerg gør, så kræver det selvfølgelig vilje hos spillerne, men det kræver også fysik. Det er noget, der koster mange kræfter, og så kræver det, at det er indarbejdet, altså at man arbejder som hold. Og man må sige, at alle tre ting er i dag gået op i en større enhed for Esbjerg. Hvor Johan Absalonsen skal på banen, 18 år, afløser den ligeledes 18-årige Kasper Lorentzen. Venstrebenspiller, som kommer ind i angrebet. Så er der tilskuere på banen, 2 tilskuere inde på banen, og derfor bliver kampen fløjtet af her. Det ligger altså herinde på banen, og det er gode bevægelser til nogle af spillerne. Ikke noget ballade, de får lov til at blive eskorteret stille og roligt ud, men naturligvis ikke det, man har lyst til at se på et fodboldstadion. Kampen skal genoptages med et dommerspark herover. Laudrup ser lidt betænkelig ud. Der er ikke mange gange, han fortrækker en meme selvfølgelig på bænken. Men det her, det er også... altså det tror jeg ikke, man i Brøndbys historie kan kigge tilbage på. 1-5 ved pausen. Jeg ved, de tabte. Der er 5-2 til Viborg for nogle år siden, men 1-5, den har svært ved at slå op. Kjellenberg. Det er godt indlæg. Rigtig godt indlæg, hvor der kommer 3 Brøndby-folk til Per Nielsen, forsøger udefra. Både Retov og Carsten Johansen og Jonas Kamper kom ind i feltet. Her ser vi Kjellenbergs indlæg igen. Kommer løbende der. Ligger så lige nøjagtigt ikke til en af dem. Det er Per Nielsen, der afslutter. Berglund på jagt. Har Jes Torup med ind foran. Skal en høj bold. Og den er der. Den bold flød. Det er godt løbet af Jes Torup. Og det er rigtig godt spillet af Frederik Berglund. Kunne have valgt at lægge den høje ind, men han ligger simpelthen og løber til den forreste stolpe og får den lige i fødderne der og dirigerer den ind. Det er klasse lavet af Jes Torup. Ja, og klasse af Frederik Berglund, som bevarer overblikket igen og vælger den helt rigtige løsning. Jeg har sjældent set så stærk en præstation, som den han leverer her. Prøv at se her. Tæmmer, vente, spiller den kort til Torup, som ser et overblik. Han kigger altså slet ikke på bolden, han har kun øje for, hvor er min marker i angrebet. Han er der. Og så kommer Jes Torup forrest. 6-1. Jes Torup, der i sit løb ind mod målet først signalerer, at han vil løbe over mod bagerste stolpe. Finder på den måde Auri lidt. Han er ikke så fantastisk hurtig, men kommer så i løbet, og så ændrer han retning og kommer til forreste stolpe. Det er godt lavet af Jes Torup. Virkelig godt. Jes Torup er jo ikke en hurtig spiller, men timing i hans angrebsspil er jo nærmest fantastisk. Altså i det her tilfælde ved, at han skal løbe til forreste stolpe. Og så Berglunds perfekte oplæg. Det er nærmest uhyggelig effektivitet, de har. Nå, men vi må videre. Kamper. Daugård. Forsøger at åbne. Så skal den helt bagerst. til Esbjerg efter et kvarter i anden halvleg. Det er rigtigt nok. Her der kommer Lars Linde lidt ud, skævt ud. Han bliver underløbet og vurderer folk på os. Ja, det gør han. Det er med at gå i ryggen. Så den er god nok. Prøv at se her. Kigger op. Hvor er han? Han er der. Og Torup til første stolpe. 6-1. Han udnytter virkelig sin hurtighed. Løber bolden op, så giver ham meget tid til at stå og
at betragte, hvor kommer han, hvor skal jeg lægge den. Ja, altså det er klart, man skal jo ikke glemme, når man fører 5-1, så kan man mange ting. Og der er altså også plads, fordi Brøndby, selvom de er bagud, så satser de stadigvæk på at komme op og pynte på det her resultat. Og det giver selvfølgelig plads til ham. Men man kan jo ikke gøre anderledes end at udnytte det, der er. Og det må vi sige, at det gør han og Esbjerg i fulde drag. Brøndby altså bagud med 1-6, og Esbjerg godt på vej mod at overtage førstepladsen i SAS-ligaen. Brøndby ikke tabt de seneste 10 kampe i SAS-ligaen, men det sker så. Okay. Retor. Det er meget trængt derinde. Retor forsøger igen, og så er det et brydetag nærmere frispark til Skær. Så lad os også på et frisparksmål, så har vi fået det med os. Andreas Jakobsen kan jo sparke den der ind. Ser vi. Og ikke kan finde sin far, der leder. Frispark begået af Hans Henrik Andreasen. Andreas Jakobsen om for at sparke her. Distancen er altså 21 meter. Og så Kim Daugaard. Men må ikke det bliver Andreas Jakobsen, der sparker den der. Nej, det er godt sluppet af Lars Vinde, der kommer over der, over muren, over bag muren, så at sige. Absalonsen forsøger at udfordre. Det er en målspark. Det er godt taget, men der var også lidt tv i den, var der ikke? Det er faktisk godt taget. Det der også er godt ved den, det ser vi Tim Howard forleden fra Manchester United parerer sådan en lige ude i feltet. Der slår han den altså teknisk stærkt ud til siden. Men den skal væk. Ser han, jeg kan ikke holde den her, så skal den altså ud til siden. Den skal væk fra det, man kalder skudsektoren så de ikke i anden omgang kan sparke med kosten ind. Absalonsen, der begår frisparket, det mener han ikke selv. Det skal være klar med en udskiftning. Tommy Bækman, der skal ud. Og ind kommer Søren Barslund. Søren Barslund er der en lidt speciel historie ved. I og med, at han faktisk er blevet erklæret fodboldinvalid. Han havde store problemer med begge sine lysker. Han spillede i Ikast og FC Midtjylland og blev altså erklæret fodboldinvalid. Han er så begyndt karrieren igen. Og Jan Christiansen er det faktisk på en nedsat tid. Han træner kun 4 gange om ugen, og så spiller han maks 60 minutter. Og det har altså betydet, at han er ved at være lidt oppe i omdrejninger igen. En kantspiller, som har gode offensive kræfter. Og det betyder så, at Jan Christiansen går over på sin venstre kant, hvor Tommy Bækman jo var gået over. Og Barslund ligger så på højre midt bag. Det er en spændende bekendtskab med Søren Barslund. Jeg glæder mig til at se lidt driblinger fra hans side. Og vi har fået dagens tidskorttal. Og det er imponerende 28.322. Altså næsten fuld hus på Brøndby Stadion. 28.300. Det er der i hvert fald ikke nu, for vi kan se mange tomme steder over på den modsatte side. Der er mange, der er gået hjem her i efterårsregn. Eller minder om et efterårsregn på en forårsdag. Skal indvende sig i bunden af tårn nummer 12. Spørgsmål om Aue får et gult kort her. Ja, det er Daugaard, der får et gult kort. Undskyld. Og så er situationen igen her, hvor Hans Henrik Andreasen kommer forbi ham og altså laver det her professionelle frispark på intentionen, som set. Det er en hårdhed. Daugaards første advarsel.
sæsonen. Han er ikke i karantænefare. Esbjerg altså med indkast, og vi ser om de er færdige med at score, eller om de har mere i posen. Tilhængerne, der synger, de vil have Laudrup på banen. Ja. Ja, lige nu der tror jeg, de kan sætte både Laudrup og Faxe og Per Bjergård på banen. Jeg tror ikke, vi kan nå det alligevel. Og så her, altså det er Esbjerg, der fører 6-1, og det er Brøndby, der bliver presset så meget, så de skal spille den tilbage til egen keeper. Det har jeg aldrig set før på Brøndby Stadion. Og et af de punkter, Ove Petersen sagde i optakten, når nogen der så det, så var det nemlig, at vi vil forsøge at lægge et højt pres på Brøndby. Og hvis det kan lykkes, så er det virkelig vejen til succes mod dem, mente han. Og det må man da sige, at de har været rigtig held med i mange situationer. Lars Vinde ude. Godt overblik fra Esbjerg-keeperen. OB'er også været i Østrig en tur. Weekend. Sørensen fra Jesper, og Adam står nede under storskærmen. Andreasen, fantastisk arbejdsindsats fra hans side, og Diego senere på den centrale midtbane til Esbjerg. Dårlig aflevering fra Hans Henrik Andreasen. Afryg ned mod Johan Absalonsen. Hansen med inde foran, også Kallenberg. Godt løb af Jakob Poulsen ud til hjørnespark til Brøndby. Retov med sparket. Høj, der hælder væk. Også var noget af fyrtårn i Esbjergs centerforsvar. Og så indenom. Det kommer så aldrig afleveringen, som mange kunne se. Her er Søren Barslund. Det kan han ikke rigtig nå. – 20 minutter i anden halvleg, og stillingen altså 6-1 til Esbjerg. Under naturligvis på en uhyre effektiv første halvleg. Og efter Bjørn Esenbolden, Jan Christiansen bakker udefra. Som godt kan være den næste mand, som Esbjerg sender til udlandet, efter at de altså har solgt Bækman til Sprogrum fra sommerpausen. Vi har en besked fra Glostrup Politi til Esbjergs medrejsende tilskuere. Glostrup Politi anmoder Esbjergs tilskuere om at blive på stadion efter kampen, til de får anden besked.
forsøger at sætte et overspil i gang. Thomas Kallenberg. Jeg har læst af Anders Møller Christensen, der har et eminent overblik. Altså også overskud til at gå med frem og score, han har gjort tidligere første halvleg. Berglund. Svensk frispark. Til den svensker har begået af en svensker. Det er Bjørn Hopsen her. Landsholdsspilleren mod den nytilkommende Henrik Berglund. Og senere ved frisparket. Det er et Brøndby-hold, hvor tingene helt klart slet ikke fungerer nu. Man havde presset på Esbjerg ved 2-1. Nu så det ud, som om kampen var ved at vippe, og lige i den fase, der får Esbjerg altså en foræring af Brøndby-forsvaret. Og de klappede til med 2 hurtige scoringer, og så var løbet altså kørt. Men længere væk var Brøndby altså ikke. Nej, fordi Kallenberg har en kæmpe chance på det til 2-2, hvor han runder målmanden og sætter på bolden. Det kan lyde helt grotesk, at den faktisk slår vippet kampen, og så ender med noget, der vil nærme sig en ydmygelse af Brøndby på eget græs. Det må man sige, ja. Marklund får masser af plads. Lavt tyngdepunkt, gode driblinger. Jes Torup. Han var lidt langt ud. Der til Lucena. Og så sparker han udefra. Og også hjørnet ud af det. Der er ikke meget, de ikke kan lige nu, Esbjerg. Fastholde og få afslutninger på nu med hjørnespark. Som de allerede har scoret på en gang. Ja, det var det Anders Møller Christensen. Igen her bevæger sig op sammen med kollegaen i centerforsvaret, Nikolaj Høgh. Høgh, 19 år, der altså har fortrængt vormanden Kjetil Petersen, der starter spillet. Til gengæld så det ud, som om Jes Torup, han måske forstrakte sig lidt i den der aflevering, han går ned og laver. For mig at se, ser han lidt skadet ud nu. Ja, han løber og humper. Det var også ud af signalere til Jes Petersen. Og hvad så? Det er godt lavet. Jan Christiansen der nærmest hinker bolden med sig. Berglund, ja, selvfølgelig finder, at han vil lave en Maradona, men laver den så ikke alligevel. Rutineret lavet Anders Møller Christensen. Lejeskud bliver der råbt ned fra tilskuerne, Esbjerg tilskuerne op mod Faxe-tribunen. Og prøv at se her. Her kommer Berglund igen. Hurtigt som lynet, men Torup er svær at få med her. Så han skal selv. Ja, derfor Andreas Jacobsen læste det rigtigt og følger med i sidebevægelsen. Se her, meget koncentreret ved, han tager trækket og følger med ham og får taklet godt. Esbjerg har muligheden for at sætte Lasse Bryer ind i stedet for Jes Torup. Jeg så lige, at han bevægede med håndfladerne nedad, sådan roligt til Ole Petersen, han bliver ind på banen indtil videre. Jonas Kamper forsøger udefra. Ikke så tosset skud. Det brækker sådan lidt i luften med den her Adidas-bold, og Lars Vente er tæt på at blive snydt. Tager lige den der lille kurve. Rundt på nu af. Ja, det er der så signaleret her. Det skidt her. Ud. Ja, den slår i luften. Ja, det gør den altså. Rejtov. Ja, det bliver nu Pauli af Kamper. Har der lidt et par Esbjerg-spillere, der hænger lidt nu. Jes Torup pumper lidt, og Berglund har også markeret han nu. Nu ser vi, hvad de gør.
kommer Jes Torup ud til Ove Petersen og giver ham en dessin. Og vi stiller hurtigt ned til Poul Hansen nede ved udskiftningsboksene. Jamen, der er jo meget stor resignation hernede, og både på bænken og også på banen, synes jeg, det er ren alibi. Og nu skal Brøndby passe lidt på, synes jeg. 6-1 er voldsomt, men bliver de også til grin på egen bane. Esbjerg kan lave hele afleveringer og sådan noget. Så bliver det voldsomt for dem. De må ikke smide geværet nu, altså. Nu er de nødt til virkelig at prøve at have lidt moral her det sidste, selvom kampen er tabt. De har trods alt OB næste søndag. Frederik Berglund. Tæt på at bringe Andreas Jakobsson på glat is, men det er godt lavet af den store. Stopper den holdet på banen. Afvæg, så bliver han væltet og frispark til Brøndby. Så det er altså ikke nok med, at han er fantastisk giftig offensivt. Han ligger altså også og laver et kæmpe stykke arbejde defensivt. Her har han mistet den nede i feltet. Bliver ved at jagte, går så op og laver et frispark. Men en vilje og en... Thor Kallenberg. Blat. Ej, det er at en vilje og en energi, som er smittende på hele holdet. Andreas Jakobsson. Og så kommer en skiftning her. Det er Lasse Kryger. Det er ikke Jes Torup, der går ud. Det er Frederik Berglund, som kraftigt kandiderer, må man sige, til nye kampens spillere. Og så ser vi onside inderfra. Det bliver i hvert fald Lasse Kryger. Endnu en ung spiller, som kommer ind. Fik debut i efteråret 21 år i Lasse Kryger mod Spartak Moskva i Europacup-kampen. Og altså på banen her i stedet for en oplevelse for Frederik Berglund. Så meget godt køb. Umiddelbart ser det rimelig fornuftigt ud, ja. Tak for meget, Michael. Ja, det er noget af det mest imponerende, jeg har set af en debut. Og vi skal ikke til at der ser vi der, hvor han finder Maradona eller så. Vælger han ikke at gøre det alligevel. Ej, han bevarer balancen, og slet ikke noget med her. Der er måske andre, der var faldet i den situation. Lige at markere, jeg kunne godt have gjort det her. Ja. Men som Poul siger, det er altså vigtigt, at Brøndby får stoppet nu. Der er altså 12-13 minutter igen måske, ikke? Og 6-1, det er meget, men 7-1, det lyder helt vildt jo. Og der er faktisk forskel, og man skal spille for æren nu. Ikke falde fuldstændig sammen. Christiansen. Over der mod Søren Barslund, men der kommer også Johan Absalonsen med ned. Og det er den lille angriber, som får hættet bolden ud til hjørnespark. Godt set af Jan Christiansen. Godt overblik. Men faktisk også godt forsvarsspiller her. Endnu et hjørnespark til Esbjerg. Torup, som altså stadigvæk er på banen. Han fører ja, Lucena på hjørnesparket. Der, Nikolaj Høgh, men også Andreas Jakobsen.
Barslund og Lucena tipper den lige videre til Søren Barslund. Det er godt glæde af det der. De spiller også med en stor selvtillid nu, Esbjerg, ikke? Altså, det er aflevering og lille vip med foden og et togspil på et lille område. De kan det hele nu. Og også et ekstra lille hop kan de. Der, så whip. Og nu er de 2 mod 1 derude. Hvorfor ikke tage den hurtigt? Ja, det gør de også. Barslund går ind og udfordrer. Martin Jensen med. Og det ligger godt. Det ligger rigtig godt. Men også godt forsvarsspil. Her er Auri. Kaster sig frem. Men endnu en situation, hvor jeg synes, Brøndby er fuldstændig væk. Mange koncentration, når man bare lader sådan et frispark foregå på den måde der. Lucena. F2. Hans Henrik Andreasen. Ja, og så Vinde, der vælger det sikre sparken ud til et indkast. Frank Hansen, målscorer for Brøndby. Så skal spillet vendes igen. Retorv. Det er det. Sådan en aflevering havde ligget der, hvis det var Esbjerg, og det gør den så ikke hos Brøndby. Sådan det foregår i øjeblikket. Hvor Esbjerg gør klar til endnu en udskiftning. Det er Kjetil Petersen, der skal ind. Kjetil Petersen. Forsvarsspiller, han skal ind i stedet for Hans Henrik Andreasen. Så foretager Esbjerg sin tredje udskiftning. Det er nummer 20, Hans Henrik Andreasen, der går ud. Og ind kommer nummer 25, Kjetil Petersen. Altså en af kampens store spillere i S2. Men altså, formanden Kjetil Petersen på banen til de sidste 7-8 minutter. Og Vinde ude. Og en del sikkert. Petersen går ind på den defensive midtbane, som er direkte afløser fra Hans Henrik Andreasen. Så ved den plads et par gange i slutningen af efterårssæsonen, hvor Nikolaj Høgh var inde i centerforsvaret. Nikolaj Høgh, der altså er en af de spillere, som Ove Petersen i begyndelsen af sæsonen i august måned sagde, at han havde nogle stykker, som lige manglede lidt. Skulle lige modnes lidt, så var de klar til Superliga. Det er han altså blevet klar til. En hurtig spiller, Nikolaj Høgh. Høj. Og har også gjort det ganske udmærket i den her kamp, må jeg sige. Sammen med Anders Møller Christensen i Esbjergs centerforsvar. Dan Christiansen. Så er der masser af plads til Barslund i modsat side. Står og har en tynd land nærmest. Men først der er en, der har mod til at slå den derovre. Men det kommer ikke derhen, helt derhen. Det er så godt lavet af Barslund. Hurtigt opfanget. Christiansen. Øj, der spiller bolden der. Ja, okay. Han tager overmanden med, men ikke farligt. Det er Nikolaj Brødbræt. Thomas Kallenberg. Arthur Hansen. Det går lidt lang tid om at få den under kontrol og slå den ind over. Han har slået første gang. Auri. Og mod kampen også Martin Jensen kommer op. Det er altså ganske få øjeblikke, at programmet onside begynder på
TV3. Det er da noget, jeg godt lige kunne tænke mig at se, fordi der kommer nogle reaktioner på kampen her, og det kunne da være interessant at høre. Ja, det er en sjældenhed, vi er vidne til her. Altså et Esbjerg-hold, som i den grad har vist sig skarpe og effektive. Og hvis jeg første kampen fik sagt, at der var manglet skarphed i forhold til, at Brøndby havde spillet 2 Europacup-kampe, så skal jeg da lige love for, at Esbjerg fik sat det på plads. Anders Møller Christensen får foden på og ud til Brøndby hjørnespark. Kjellberg. Anders Møller Christensen. Dan Anton Johansen, han kan godt derude fra Lars Vinde. Han kan godt gå hen og blive farlig, og han redder den der. Kjellberg kommer lidt nu senere ned og redder det lidt for sin målmand der. Barslund, det er godt lavet. Slider sig løs. God teknik. Og Per Nielsen til at få taklet. Sådan Barslund er altså her. Og skiftet en 26-årig spiller, som altså har været erklæret invalid, fodboldinvalid. Det er oppe i nogle opdrejninger igen, kan man sige, Søren Barslund. Ator. Daugård. Det bliver meget kompakt derinde. Så Petersen kan slå bolden væk. Lars Jakobsson. Og overblik igen og ingen fare. Så det ud til. Og Uwe Petersen, der råber, kom nu i gang. Nu nede ved sidelinjen. Hans hold fører 6-1. Men der er noget, han ikke er helt tilfreds med. Ja, man kan altid finde noget at rette. Og så er det nuværende tidspunkt, jeg skal byde velkommen til TV3-seere også til den her kamp, hvor hvis man kigger op i hjørnet, så står der 6-1 til Esbjerg, og vi ser nogle highlights her fra kampens løb. Og det er altså ikke nogen fejl. Det er 6-1 til Esbjerg på Brøndby Stadion med et par minutter tilbage, plus 2 minutter, der er lagt til. Så det har været forrygende spil af Esbjerg, og effektivitet frem for alt for esbjergenserne. Det er et topbraget, hvor de altså overtager førstepladsen fra Brøndby. Flere højdepunkter senere i onside. Så vi følger afslutningen af kampen her. Man kan kalde det en kamp efterhånden. Kamper. Ja, det er klart, at efterhånden, som anden halvleg er skrevet frem, så har det mere været noget, der, ja, om man så må sige, skulle overstås, og gnisten i kampen er selvfølgelig gået ud, når man scorer til 6-1, så er man knap så aggressiv mere, som det er jo ikke nødvendigt at være det. Vi skal rekapitulere, så stod det altså 2-0 allerede efter 11 minutter. Frederik Berglund, der scorede debutantmål, og Jan Christiansen. Carsten Johansen bragte lidt spænding ind i det, og Thomas Kjellberg kunne have udlignet med spil på stolpen. Frederik Berglunds andet mål til 3-1. Tommy Bækman 4-1, og inden pausen Anders Møller Christensen til 5-1, og så er der altså Jes Torup i anden halvleg, der bliver det til 6-1 her. Dan Anton Johansen udefra og forsøger. Måske hans dommedagskud mod Schalke 04 i UEFA-cupen, Dan Anton Johansen. Ikke præcision her. Men med FCK's sejr i går og med Esbjergs sejr i dag, jamen så er der jo lagt op til, at den her meget omtalte jagt på Brøndby, den er jo virkelig sat ind nu, og ja, og jamen, den er faktisk også, altså må sige, nu er det jo faktisk Brøndby, der skal jagte Esbjerg. Esbjerg ligger sig altså på førstepladsen, og det skal blive utrolig spændende at følge det her Esbjerg-hold.
som hvis de var i nærheden af at kunne være så effektive, som de har været i dag, så er de et alvorligt bud på en ny og meget spændende dansk mester. Ja, fordi det er jo så det store spørgsmål, der drejer sig allerede nu med 12 kampe igen af SAS-ligaen. Okay. Der er det, du er ekspert. Kan de gå hele vejen? Ja, det kan de jo. De ligger nummer 2 efter 40 i dag, de ligger nummer 1. Altså sådan en kamp som den her, den spiller de ikke mange af på en sæson. Og så skal man også sige, at Brøndbys defensiv har jo været en katastrofe, er vel det rigtige udtryk. Og det får Brøndby selvfølgelig rettet op på. Så der er lang vej hjem på Esbjerg, men det første skridt er taget, og det har været et skridt i en meget, meget lang skridt. Imponerende ganske enkelt. Og med nye navne, specielt Berglund, som virkelig har været fantastisk, og et offensiv, som har været lige så fantastisk. 6 mål på Brøndby Stadion i premierekamp. Ja, så er man i gang med turneringen, må man i hvert fald sige. At det er et meget aggressivt Esbjerg-hold, der kommer til med en meget offensiv indstilling. Der er ingen, der kan tage frem i hvert fald. De så også havde det fornødne held på det afgørende tidspunkt. Lasse Kryger på jagt. Han er helt alene der. Der kommer stille og roligt folk bagfra. Til Petersen kommer. Så er en Barslund her. Lucena. Og dermed er det slut. Og altså det ender med en 6-1 sejr til Esbjerg på Brøndby Stadion. Og altså et sensationelt resultat, må man nok sige. Ikke så meget Esbjerg vinder, men at det bliver så stort, og at Brøndby i den grad bliver klædt af. Det er ikke godt. Så altså tak her til TV3-seerne, der fortsætter med Jakob og Lotte i studiet på Onsite. Værsgo til jer.